Hej og velkommen i dag. I dag skal vi spille et spil, der hedder Black Ops, som jeg nok tror, I alle sammen kender. Ja. Ja. Jeg er på død. Du bliver YouTuber. Jeg er YouTuber. Hold den. Okay. Hold den sådan der. Okay. Nej, det er sådan. Godt. Ja, så skal vi spille nogle zombies. Vi tager bubanen her. Den er lidt fin. Den er meget fin, din telefon, du. Og du får bud, ikke også? Ja, så var det lykkes. Jeg elsker, når du får bud. Vil du godt det? Mhm. Okay, Johan, du skal have stød. Ja, og den skal varme mindst en time. Eller en halv. Johan, laver du alle buer? Nej, Lukas filmer motivet. Sådan. Og jeg laver stød. Hvis jeg kan få den. Hvis jeg ikke får den, så er det ulve. Vil du lave alle sammen? Så kan du jo komme ned til en stor dæmon. Er den ikke god? En stor dæmon. Lukas, nu filmer du ordentligt, ellers filmer du ikke mere. Ja, du skal mere have motivet. Sådan. Ja. Johan. Hvis det er nogen andre, der tager stød. Og ulve. Og Så ulve. laver jeg fire. Hvis nogen har taget bulletænding og fejre. Så er jeg stød. Jeg sagde, nogen har taget støden. Så Så ved jeg ikke, hvad jeg gør. bare fejre, når en dør. Det ser måske hvad for noget, der kan komme. Du kan... Lukas, det er mig, der skal snakke i videoen, ikke dig.